Prøv lige at tjekke udsigten heroppe bagved. Jeg er på skitur med firmaet, og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg er snart oppe i 3.000 meters højde, og prøv at se Alperne der bagved. Det er fantastisk. Det, som jeg vil fortælle om her, det er motivation, fordi som facilitator skal vi være opmærksom på, at andre de motiveres af noget andet end os selv. Så vi tror i virkeligheden, at vi ved, hvad folk de motiveres af. Vi tror nemlig, at de motiveres af det samme som os selv, og der tager vi ofte fejl. Så eksempelvis, når jeg er på skitur her, så er det jo klart, at alle, som er kommet med her fra firmaet, vi er 30 der er afsted, og det er selvfølgelig alle sammen 30, der er motiveret af at tage på skitur, i modsætning til dem, der er hjemme, som ikke er motiveret af at tage på skitur. Men selv dem, der er afsted her, motiveres vidt forskelligt. Og det er kun sådan nogle simple ting, som at nogen gerne vil stå på snowboard, og nogen gerne vil stå på ski. Det er mange flere ting end det. Ligesom når vi holder møder og fester og faciliterer alle mulige arrangementer, så de folk, der deltager, der vil de fleste jo være motiveret af noget andet end os selv. Og det skal vi være opmærksom på. Så på sådan en skitur som det her, så er der jo nogle, de synes jo, det er implicit, at når man er på skitur, så er der også høj musik og jægerbom og tyske rytmer eller østrigske rytmer osv. Og folk skal drikke sig i hegnet og afterski. Men andre, og det er jo sådan som mig, vi synes jo, at højtaler den er fantastisk, når det ikke siger noget. Og vi bliver måske mere motiveret af noget stille musik, eller slet ikke noget musik, af at sidde og snakke og hygge og lave hyggelig mad osv. Nogle er afsted med familien, og der er igen noget andet, som motiverer. Og pointen er selvfølgelig, at hvis du som facilitator vil facilitere et arrangement for nogle mennesker, uanset om det er et møde på arbejdet, om det er et bryllup, eller om det er noget i foreningen, så skal du virkelig tænke over, hvad det er, der motiverer folk. Og du burde faktisk spørge forskellige folk. Så spørg nogle af de gamle, spørg nogle af de unge. Find ud af, hvad det er, folk de i virkeligheden tænder på og bliver motiveret af. Det er ret vigtigt for at kunne... Jeg skal lige huske her. Det er vigtigt for at kunne lave arrangementer rigtig godt, at du er opmærksom på, hvad det er, der tænder for. Og som facilitator, så bør du i virkeligheden tænke over det. Så lad os se her. Ups, jeg skal lige bakke, hvis det kan lade sig gøre her. Sådan der. Normalt så vil man facilitere møder, sådan som man selv godt kunne tænke sig, at de blev holdt. Og dermed så risikerer man at skyde helt ved siden af skiven i forhold til, hvad der motiverer andre. Det vil altså sige, at man risikerer simpelthen på arbejdet og igangsætte et eller andet møde, hvor man selv er drevet af nogle ting, men de andre på arbejdspladsen, de i virkeligheden er drevet af noget helt andet. Derfor skal bare se her. Og jeg skal lige holde rigtigt her. Hvis du som facilitator ved, hvad der især motiverer dine deltagere, altså de andre deltagere, så kan du målrette din facilitering og samtidig tage hensyn til mange forskellige behov. Og det er i virkeligheden en kunst, at du kender dem, som du skal facilitere for. For hvis du gør det, så kan du faktisk lave det samme møde, som rammer mange forskellige ting. Det er selvfølgelig svært, men det er der alle mulige tricks til. Det er der alle mulige midler til.